Hej, og velkommen til anden pinsedag, som også er fars dag. I dag der skal vi ud og kigge lidt ud og se, hvad der sker ude i naturen, i den danske natur. Og så er det også den fjerde dag, hvor jeg kun kører på strøm fra den her powerhat. Vi er nede på at have en lampe, der lyser endnu. Så jeg er lidt spændt på, om vi kan holde resten af den her dag. Kan vi det, så har jeg den kørt i 4 dage, hvor jeg har opladet både min Samsung S4 og min Samsung S3 uden at bruge anden strøm. Så vi må se, hvor langt vi ellers kan nå. Så vi skal forresten jo afsted. Nå, så er vi der dem, der har kørt sig en lille tur. Nå, men velkommen til Abil. I dag er det ringeridning i Abil, så det skal vi da lige have kigget lidt nærmere på. Tønnesjær, der også endnu. Der har vi gamle Abil Motel. Lidt ringeridning, det er hvad der også skal til. Nå, så har man været ude og kigge lidt på lidt ringeridning til Abil Ringerider. Abil Ringeridning. Så nu vil vi videre ud og køre en lille tur. Nå, men så samler vi lidt aviser til spejderne, og det får jeg lige afleveret herude ved mit lille depot. Så det er, hvad der sker lige nu.
Så blev der pakket lidt aviser til Spider. Så må vi se, hvornår de kommer og henter dem. Ja. Så det var en af de få gøremål, jeg havde i dag. Ja. Ja, det er med. Goddag. Ja, jeg har prøvet at ringe mange gange til det. Nå. Vil du det? Jeg vil bytte over til Avnkost ved Tønskolen, hvis du vil have noget at sige, og det. Jamen, det vil jeg da meget gerne. Jamen, så skal du selv køre det over. Ja. Det kan du også. Vi skal ved det. Vi er på telefon til klokken 5. Altså, vi skal ved det klokken 5, og så vil jeg lige ringe og bestille et med jer. Hvorhen? Jeg er jo i Avnkost til en person med. Jeg har bestilt til to personer. Nu skal jeg ringe lige så. Prinskog Avntoft. Det er hvor Vivo har været. Det er hvor Armin, Armin Brun har været. Armin. Ja, det er hvor Armin Brun har. Sarenskolen stadigvæk det, ja. Med katte og så videre. Det er ved siden af, hvor der har været tankstation. Det er ved, hvor kalde. Ja, ved siden af tankstation. Det er hvor kalde endnu. Mm. Den er Prinskog Avntoft. Ja. Det er den alder Prinskog. Det er den i Rosenkamp. Ja. Nej, det er klokken nu. Det er den i Avntoft. Det er lige nok på hen. Ja. Hvad er klokken? Det er der kun den lige nat, det siger. Hvad søger du klokken 5? Klokken 5 har jeg... Det skal bare vide til, vi er det. Klokken 4 har jeg... Klokken 5 har jeg til bord. Aha. Godt. Moin. Moin. Så kommer du derover. Ja. Moin. Moin. Nå, så var man jo lige en tur i Tyskland. Og der blev man jo inviteret ud og spise lidt her ved grænsekronen. Og ja, så kunne jeg jo lige tage lejligheden til lige at køre ind til Fakta her i Avntoft og få handlet ind til morgenmaden. Så ja, nu holder vi her på tjenestepladsen. Så var den vogn afleveret. Så nu er det hjemme, og så må vi tage den derfra. Ja. Nå, men så er man jo hjemme igen, og alt er jo ved det gamle, når man så kommer hjem. Og selve power-appen, den nåede lige herind til aften og kunne lade lidt op på telefonen, men nu er den flad. Så selvom den er lidt tyk. Men 4 dage på opladning af ikke mine telefoner. Og det skal jo siges, at hvis man går og filmer og oven i køb bruger GPS og alt muligt, så sluger det jo noget strøm. Så normalvis så er min telefon flad og skal ligge i oplader natten over hver nat. Så, men her kunne jeg holde den kørende i 4 dage. Uden at røre stikkontakten. Så det er jo godt nok. Vi er nødt til at afslutte klippet her. Det har været lidt en her og der klip i dag. Jeg har været lidt her og der nemlig, så derfor en her og der klip. Ikke? Nå, ja. Jeg er nødt til at sige farvel, og tak for dit opkald. Nå nej, det er noget med nogle telefoner at gøre. Men jeg har lige en sidste ting for resten også. Det var jo afsnit 32, min giveaway. Det skal I jo selvfølgelig huske at være med i udløjningen af de her fidget spinner. Der var 3 fidget spinner på højkant til den heldige vinder. Og gå ind på afsnit 32 for at finde ud af, hvad du skal gøre for at være med. Det er ganske simpelt, og det koster gratis. Det er billigt, hva'? Ja. Men vær med der. Giv den her video også en like. Og så ses vi igen i morgen. Kan I have en fantastisk god dag. Moin.